Endnu en gang smider vi kongen på slæden igen. Simon Slot 87,80 eller 47,80 på første ryg. Så er det Simon Slot, Tommen ham selv, der sidder på banen. Ford 7810. Det er klasse 1. Poul Orsen, 2 deltagere, der skal rykkes afsted. Den står der som sagt med Simon Slot, og den står med Mads Olsen. Vi har ombord på banen. Og så vifter vi endnu en gang med det grønne flag. Meter, 86,70 meter på første forsøg. Kan du se din mand på røg? Ja, Rasmus. Den er sgu lidt fyldt med røg derinde i kabinen. Hvorfor går han på? Er der noget, hvad der er, der skal trække vand der? Ja, jeg kan da se, der er sådan noget blåt noget, der ikke kan køre. Ja, hun har så fint at ske. Ja, det er sgu da blåt noget, der ikke kan køre. Og så for ørerne her fra speakervognen, der kan vi fortælle, at det ser heller ikke ud til, at vi får Ford 67 og Martin Sørensen på banen igen. Hvis I kunne se, at turboen, den har det ikke så godt længere. Den er vist flækket, så desværre ikke videre deltagelse. For den her, men hunden, ja, den er trofast. Den holder klar dernede. Jeg kommer bare lidt tur, mor. Og det er altså Mads Olsen med start nummer 6, der er en næste deltager. Setor 8011.
det holde nogle skridt senere, det ved jeg sgu ikke. Det er helt noget. Start nummer 8 har vi skudt afsted på banen. For 75 meter. Kenny, vi er inviteret på 0 meter på første bane. Sker så meget i det der. Første deltager her i klasse 3 er ved at være klar. Ole Johnson, Ford, TV10. Det er Og dermed er vores lavmand ligeledes ved at være på plads. Og Ole han spænder kæden op nede foran slæden.